Så er jeg hjemme. Hej, hvor kunne jeg godt bruge... Nej, hvor kunne jeg godt bruge noget tøj på min spæde krop. Nej, tak. Hvad så? Var den god? Så kan jeg lige... Det er bare lige, Hvad sker der? Jamen, jeg har prøvet. Ja, det kan jeg da godt se. Og nu kæft, Christian! Hvad hedder det? Så, du skal ikke kigge sådan der, Rasmus. Ej, rolig nu. Ja, men hvad hedder det? Tak fordi I så med, og tak til Sony. Husk at give like. Kasper, hvad er der galt med dig? I bliver sgu da fuld. Du bliver ikke fuld af... Hold nu kæft, Christian! At de her ting, de sker. Ja, de gør. Jeg tager dig om nakken, sætter dig op i taget med din penis opad, så du hænger med din penis der. For Peter, du fucking gay. Peter, han er fucking gay. Peter, du er gay. Peter, du er fucking gay. Du skal bare skydes. Peter, du skal bare dø. Din fede bus. Yeah, Peter Nord. I dag der skal jeg prøve at lave sådan en CSGO-åbning her. Jeg har aldrig prøvet at lave det før, så det bliver meget spændende. Jeg har prøvet, I kan se, jeg har prøvet på at pakke sådan 5 pakker op før. Eller kasse, eller hvad det hedder. Så nu prøver jeg at se, om man kan få noget godt. Det kan man ikke. Man skal bare have en hvad hedder det, sådan en M4 der. Det er bare... Fuck noget lort, mand. Det er flot, mand. Prøv at slappe af, det er en fucking lortevåben, mand.